Så jeg har jo fået en 3D-printer derhjemme. Ja, det har du. Så jeg kunne godt tænke mig, at du lærte mig, hvordan man kommer i gang med at 3D-print. Det vil jeg hvor synes du, vi skal starte? Jamen, lad os starte fra bunden, nemlig det første lag. Og på Centauri Carbon, der har vi en mørk bed. Og når man har en mørk bed, så er det en god idé at bruge noget lyst filament, fordi så er det nemmere at se, hvor langt fra eller hvor tæt på du ligger på det første lag, altså dit set-offset. Okay. Men man kan sige, først og fremmest, så skal man manuelt lige have justeret bedden ind på de forskellige hjørner, og det gør man efter det, der hedder en papirsmetode. Det findes der mange guides til allerede, så det vil vi ikke komme ind på i den her. Og dernæst så vil du skulle lave et mesh bed level, hvor den går hen og mapper hele bedden for ujævnheder og kompenserer for det. Og til slut så er det så, at vi skal gå ind og kompensere på sætværdien, så den ligger helt perfekt her på, og det er jo det, jeg prøver at vise dig. Centauri Carbon, det er det, der hedder en Core XY. Ja. Det vil sige, at når sætværdien den øges, så kører din bed nedad. Der findes også det, man kalder bedslingers. Det betyder, at bedden den kører frem og tilbage. Det er y-aksen. Så ligesom for eksempel en Neptune. Neptune 4, Ender 3, Bambu-Lab A1 osv. Ja. Der har du y-aksen på bedden, og x-aksen kører opad, når du øger sætværdien. Så det er sådan lidt omvendt verden, men fælles for alle printer er, at når du øger sætværdien, altså du går i sæt plus, så kommer du længere væk fra bedden. Okay. Men vi tager udgangspunkt i Centauri Carbon, og ja, lad os hoppe ind i sliceren. Fedt. Det første, vi skal gøre, det er selvfølgelig at åbne vores slicer. Ja. I det her tilfælde har jeg åbnet det, der hedder Elegoo Slicer, som er en fork af Orca Slicer, som minder om Bambu Studios til Bambu-Lab printer. Ja. Jeg har allerede valgt en Elegoo Centauri Carbon med en 04-dys, som er den, du allerede har derhjemme. Og jeg har valgt Sonorise Filaments PLA, som er den, vi sidder med her. Og så tænker jeg egentlig, du tager over hende. Ja. Det første, jeg vil gøre, det er at gå ind under den her fan, der hedder Speed. Yes. Og så sætter vi den her Initial Layer hastigheden lidt ned til 30. Til 30. Og det er egentlig for, at så kan vi lidt nemmere at se, hvad der foregår. Og generelt så er det nemmere at få det første lag til at hænge fast, når man kører langsomt frem for hurtigt. Ja. Dernæst så går du over i den tab, der hedder Others. Og kører lidt ned til den, der hedder Brim Type. Ja. Så vælger du den, der hedder Outer Brim Only. Og nedenunder har du den, der hedder Brim Width. Den kan du sætte op til 30-40 mm. Yes. Ja. Sådan. Så vil jeg gerne have, at du højreklikker på bedden her, lige præcis, og trykker Add Primitive. Og der har du så en cylinder. Yes. Den vælger du. Hvis du så trykker på S for Scalia, eller på ikonet deroppe, lige præcis, så kan du skalere dit emne. Og her har jeg fjernet fluebenet ved Uniform Scale. Ja. Ved size kan du se, der står 25 x 25 mm. Prøv at sætte den op til 40-50 stykker. Den her? I både X og Y, ja. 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 57. Ja. Og 50. Ja. Og så sætter du sæt til at være 0,2. Så laver vi nemlig en cirkel, der er et lag høj. Okay. Yes. Nu har vi så gjort det. Og så kan du trykke Slice Plate. Og så kan vi se, hvad det er, vi egentlig er ude på at gøre her. Nu er der kommet en masse cirkler rundt om. Hvis du går op her. Den der med de to pile. Ja. Nej, den til venstre på. Nej. Sorry, tryk en gang til. Nå, det ved jeg ikke, hvorfor den ikke gør det, som jeg forventer, den vil. Prøv at trykke på de to med skråstregen imellem. Ja, det gav jeg altså ikke meget mere. Prøv at zoome lidt ind. Det gør du ved at enten bruge scrollhjulet, eller ja, lige præcis. Så kan du se, at vi har en masse cirkler rundt om emnet her. Og det er dem, vi vil bruge til at se, om vi er for langt væk fra eller for tæt på. Ja. Men det kommer vi nærmere ind på, når vi lige får sat panden i gang. Okay. Så det er simpelthen første step? Det er første step. Det er, at vi skal i gang med at bruge sliceren, og det første lag, det er det vigtigste. Og det tænker jeg, det virker lidt mærkeligt, at man gør det sådan her, men det er en nem måde lige at få kalibreret det ind.
Så kan vi kigge på printeren, og så giver det lidt mening. Perfekt. Forhåbentlig. Nu er vi gået op til min Centauri her. Og så... det gik super godt, det der. Hvad skal vi så gøre her? Jamen, bedden på først, som du allerede har gjort. Skide godt. Nu skal vi have lavet en mesh bed level. Og det gør du ved at gå ned på skærmen hernede og trykke på det nederste ikon til venstre. Ja. Så er der en, der hedder Automatic Leveling. Den var der. Ja, og så trykker du bare Confirm. Den store grønne ned til højre. Super, så trykker jeg Confirm. Ja. Så. Hvorfor er det er så vigtigt med det her første lag? Jamen, det er fordi, hvis du kommer for tæt på, så presser du filamenten ud, og så får du det, der hedder en elefantfod, og kan have rigtig svært ved at få det af bedden. Og du kan faktisk også komme så tæt på, at din dyse den ridser ned i bedden, så ødelægger du din bed. Er du for langt væk fra, jamen, så kommer der luft mellem dine linjer, og så vil dine emner simpelthen slippe undervejs i printet, og så får du en stor gang spaghetti ind i printeren. Nu har vi jo fået lavet det her mesh bed leveling, der kompenserer for ujævnheder i bedden. Og det betyder, at vi kan gå videre til at starte den fil, du har lavet. Ja. Den her cirkel. Det gør du ved at vælge den dernede. Det er den blå. Det må være den der. Ja, den sidste fil. Så trykker du print. Print. Ja. Jo, sådan der. Hvorfor er det, at man laver det her første lag? Ja. For at få emnet til at hænge ordentligt fast, er det vigtigt, at du er det rette sted i forhold til bedden. Ja. Hvis du har en 0,2 mm laghøjde, så skal du gerne være 0,2 mm fra bedden på det første lag. Okay. Og den nemmeste måde, min erfaring, at gøre det på, det er med den metode, som vi skal til at gøre det ved her. Hvis du kommer for tæt på, så ødelægger du bedden, og du er for langt væk, men så hænger det ikke ordentligt fast. Okay. Vi starter med at være lidt for langt væk med det her print, for at vi kan justere os ind til lige præcis, hvor vi skal være. Det er lidt nemmere at starte, hvor du er længere fra, end for tæt på. Okay. Og hvad kan der ske, hvis man sådan er for eksempel for tæt på? Jamen, så kan du ødelægge bedden. Du kan skrabe ned i bedden. Du kan også ødelægge hele din hotend og din dyse. Den kan simpelthen blive bøjet. Okay. Så det vil man helst ikke. Nej. Men nu starter den ud med at lave den her cirkel. Og det vi så kigger på, det er, at der er luft mellem linjerne. Nu skal den først lige en hel linje rundt. Ja. Hvis du går ned på skærmen hernede, så klikker på den nederste. Anden nederste, tror jeg. Ja. Så er der en, der hedder Set Offset. Ja. Der er en pil op og ned. Ja. Sådan nogle forskellige talværdier. Vi starter på den største, der hedder 0,025 mm. Mm-hmm. Og hvis du kan se her på bedden, så kan du se, at den er lidt for langt væk fra. Ja. Der er luft imellem linjerne. Så jeg vil gerne have, at du starter med at køre den 2 gange 0,025 tættere på, og det er så pilen opad, fordi så rykker du bedden opad. Det vil være omvendt, hvis det er en bedslænger. Så nu har du sænket sætværdien og kommet tættere på. Og så kigger vi igen, om der stadig er luft mellem linjerne. Og det er der. Ja. Så nu kan du godt tage den 2 gange igen tættere på. Opad. Ja, opad. Ja, nu sænker vi sætværdien igen. Og der er stadigvæk luft. Ja. Nogle steder. Men det bliver mindre. Det bliver mindre, ja. Så tager du en mere. Kan I tænde lyset i printeren her, så er det måske lidt nemmere at se. Nu begynder det at ligne noget. Det gør det nemlig. Er det så det eneste, man sådan skal mere eller mindre holde øje med? Det er, hvor meget mellemrum der er. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Og det er egentlig det her punkt, vi gerne vil være ved, fordi nu er der lige præcis ikke luft mellem linjerne mere. Det betyder, at vi ligger det helt perfekte sted. Okay. Tit så kan du gøre det, at du sætter en skirt rundt om dit emne, inden du printer. Og ligesom have det som en sikkerhed for, at du er det rigtige sted. Og lige justere det sidste ind på dit print, inden du sætter det i gang. Okay. Fordi til at starte med printer skirten, det er den her linje rundt om, eller en brim, som vi gør her. Ja. Og det betyder, at det ikke går ud over dit emne. Hvis du lige er lidt for langt væk fra, eller lidt for tæt på, så kan du nå at justere det ind her på skirten eller brim. Okay.
Så det gør ikke noget, man sådan justerer undervejs på nogle af de her indstillinger, når man printer? Nej, men det er kun på det første lag, du skal ændre sætværdien. Ja. Så snart du er videre fra det første lag, så skal du ikke skrue mere på sætværdien. Okay. Men den ligger perfekt der, og det er der, det første lag skal ligge. Så nu er du klar til at komme i gang med 3D-print. Mega fedt!